De danske hooligans, de hænger altså lidt med klaphatten her i Danmark, Ulla Terkelsen. Hvordan har de det i Sydafrika? Jeg vil sige, at efter første halvleg, der var de alle sammen ret glade. Der sagde de, okay, so far, so good, og så gik det heller ikke værre, og vi blev da ikke sådan helt skubbet af banen af de der hollændere. Men så skiftede stemningen jo, kan man roligt sige, anden halvleg. Og det er klart, det er ganske forfærdeligt, det der sker lige i starten. Også fordi det er sådan en utragisk måde at tabe på. Det er sådan det er noget klumpedumpeagtigt, og det er klart, folk sammenligner nu den danske spiller, der lavede det der selvmål med målmand Green fra England. Altså på grund af noget klumpedumperi, så kommer man simpelthen bagefter, og så taber man et mål. Og det er klart, det er noget af det, der optager folk. Og så selvfølgelig, da hollænderne får deres eget mål, der synker stemningen hos de danske tilhængere. Men det er stadigvæk jo optimistiske mennesker, og vi snakkede med nogle af dem umiddelbart efter kampen. Er I i dårlig humør? Vi er ikke i dårlig humør. Vi forventede, at vi skulle tabe. Men jeg tror stadigvæk, vi kan gå videre. Vi har en god chance. Så lad os håbe på, at Japan og Cameroons blev uafgjort i aften. Så har vi en stor chance. Men det er jo en lidt kedsommelig måde at komme bagefter på. Det er en kedsommelig måde at komme bagud på, men jeg vil gerne sige tak til alle drengene i København. Jeg vil godt sige tak til Urban Crew København. København, danske mestre, det er vigtigt. Landsholdet er også vigtigt.